hele udstillingen er bygget op over en gåtur, jeg har haft fra Gran San Bernado i Schweiz til Rom med min gode ven, forfatteren Thomas Boberg. En tur, vi tog sidste år fra slutningen af august til lige i begyndelsen af oktober. 35 dage for at være helt nøjagtig og 1050 km. På vejen, der bliver jeg så nødt til på et eller andet tidspunkt at sige, for helvede, det her, det drejer sig jo bare om at gå. Ikke? Altså, det er jo vej. Skov, by, skov, vej, bjerg. Ikke? Altså, det var jo sådan meget, ting var jo helt kogt helt ned. Det er de ting, som egentlig står i søjlerne. Det er de steder, stedsbetegnelser. Så de snurrer sig hele vejen op, så er de så spejlvendt på vej nedad. Men det hele det foregår jo på skitsebogsplan. Vi begynder med at lave Ruskin, John Ruskin. Ikke? Altså sætte sig ned, tegne arkitektur. Det her det er så den by, og det er det hus i den by. Og mere som gestalter, end som arkitekttegninger, men dog som erindring om, jamen, der var vi, og på det tidspunkt var vi der. Ja. Du har ikke bekymringen om, for det første om det her, om det skal bruges til noget, eller om det er noget i det hele taget. Fordi det er nok det, at du har ved dig. Altså, det er jo det betyder. Ikke? Det er den gestalt, som er vigtig. På turen går vi igennem en by, der hedder Pietra Santa, som jeg har arbejdet i mange år, som ligger i Toscana i Marmordistriktet tæt på Carrara. Der har jeg lavet mosaikker i 15 år. Da vi kommer forbi, tager jeg min skitsebog med hen til mosaikværkstedet og får dem til at trække 6 sider ud. Og så dem vil jeg gerne prøve at lave som mosaik. Hvid mosaik og rød tegning. Netop fordi tingene var så uprætentiøse. Og så rammer det ned i et så klassisk og langsomt materiale som det der. Altså det der klassiske hurtighed i tegningsudførelsen, og så langsomligheden i mosaikken, i frembringelsen af mosaikken. De der modsætninger giver jo rigtig god mening. Det sjove ved skitserne er, at vi kunne lige så godt have gået 10 minutter mere eller 10 minutter mindre. Der er ikke nogen grund til det. Ingen. Det var bare der, vi stoppede. Og så tænkte man, så tager man skitsebogen frem, så tegner man. Så det var mere sådan en been here, done that ting. Jo mere du fylder en skitsebog, og du kan bladre frem og tilbage, jo mere kommer tiden ind. Og den tid var jo på mærkelig façon den samme, vi egentlig brugte, når vi gik. Altså der, den der langsommelighed og måden at prøve at huske på, hvad det var, man havde set. Ikke? Du finder en rytme i ting, og på et eller andet tidspunkt, så bliver sådan en rytme også en tranche. Det er lidt det samme, der sker med de her. Det er derfor, de er så helt vildt mange kruseduller i. Fra at være som en mosaiktegning, altså de der tegninger på mosaikker, altså som mosaikker, som er meget, meget skitsepræget, så sker der et eller andet skred på et tidspunkt, hvor tranchen fra gåturen ligesom bliver overført på papiret. Så grunden til, at de ser sådan der ud, det er, fordi man bliver ved og ved og ved og ved med at tegne på den. Ikke? Altså, det har selvfølgelig noget at gøre med, hvordan de kommer til at se ud til sidst, men det har meget mere at gøre med den fornemmelse, man rammer. Den underlige musikting, man rammer i sig selv. Ikke? Det er fuldstændig som guldaldermaleren, der tager til Italien. Eller H.C. Andersen, for den sags skyld, der tager til Italien og laver noter og sidder og tegner.
gestalter tegninger. Ikke? Altså, det er jo ikke fordi man gør det, fordi det skal bruges til noget. Og netop det var en stor frihed. Altså, det er en stor del af tingene, der drejer sig om, det er jo at finde de huller, hvor man ikke bliver blokeret. Ikke?